de sidste 10 sekunder af kampen. Kom så, makker. Det er nu, det gælder. Rigby har bolden. Mordecai ligger an. Slam dunk! Scoring lige fra fløjten. Wow! USA! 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 Oh, det er altid det samme dumme hæbekor, I brøler. Hvad med at finde på noget andet? I ved vel godt, at der er andre lande i verden, ikke? Selvfølgelig ved vi, at der er andre lande. Ja, vi kender tonsvis af andre lande. Lad os bevise det. Skal vi bevise det? Lad os bevise det. Bevise hvad? USA! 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 Det er det, vi vil have. Men i dag tager vi os en feriedag. I Canada! Det er ikke Malaga. En Panada i Canada? Hvad mener du? Det er Kina! Ikke noget bedre end det dybstegte kød! Sur sød spisepinde irske for at bløde. De franske diser er cool, for de er jo bare så søde. Hey Mexico, du er simpelthen for lækker. I Australien må vi have en oversætter. Short lingo bingo og se en dingo. I Japan siger det sumo, det har jeg selv læst. Og i Tyskland får man pølser, og det er bare de bedste. Sig bare her. Brasiliens biodiversitet kan hamle op med Dubai. Vertikal ment, nu du siger op, at vi taget op til Schweiz. Matter horn, matter dyt, lavinerne kan buldre. Pingviner i Antarktis, de har slet ingen skuldre. Hør, hvad der sket, har du mistet dem i sneen? Ikke nogen skuldre, pingviner uden skuldre. New Zealand, man får både lånet fødder og lånet følelser. Ligesom England, Island, Grønland, alle lande. Sydkorea, fedt at se dig. Vi skal leve livet i Costa Rica. Du har de bedste strande. Indonesien, du har de bedste strande. Puerto Rico, også de bedste strande. St. Vincent Grenadinerne, så mange lækre strande. Lær os to at malke en ko. Indien er virkelig cool, Chile og Peru. Kom nu, se det vilde portugilligste sted på vores jord. Sproget i Italien er mega bueno. Silly de loft, man. Ah, buongiorno. Singapore. Hvad? Singapore. Hvad? En fisk? Nej. En løve? Nej. Hvad med begge to? Trinidad, der bliver glad, vi rider på et padetog. Jeg så et slot i Slovenien og skrev det i min dagbog. Et fata morgana? Nej, det er bare Ghana. Hvad sker der for den fugl? Den er værre end Andrea. Sådan ser de bare ud på Papua Ny Guinea. Madagaskar, wow! Og Styrkiet, wow! Hvor mange lande har vi været i? Ved det ikke. Nok alle sammen. Yeah, helt klart. Hvor har I været henne? I løb ud af parken, mens I råbte USA, og så har I været pist væk i 3 måneder. Vil du tro på, at vi var i Ghana? Nej! Antarktis? Kom så i sving, og tag den der pingvin med jer! Wah.